I 2024 genererede verden over 60 millioner tons elektronisk affald. Alt for mange enheder endte som skrot, selvom de kunne repareres og genbruges. Hos Telerepair mener vi, at teknologi fortjener et nyt liv, frem for at blive kasseret. Vores mission er at reducere elektronisk affald, og hver telefon, tablet eller laptop, vi genopliver, betyder mindre overforbrug af planetens ressourcer. Derfor findes Telerepair, for at redde din enhed og samtidig stå for en grønnere verden. Så hvordan gør vi det? Vi vægter højt at gøre reparationer hurtigere, mere pålidelige og mere miljøvenlige. Telerepair har mange let tilgængelige lokationer, så der altid er en tæt på dig. Du skal blot dukke op i butikken, booke en tid online eller sende din enhed med posten. Alt efter hvad der passer dig bedst, skal vi nok hjælpe dig. Takket være vores store udvalg af reservedele, klarer vi de fleste reparationer samme dag og ofte på 30 minutter eller mindre. Lige så vigtigt er vores fokus på kvalitet og tryghed. Hver reparation udføres af en certificeret tekniker med autoriserede ESD-sikre værktøjer, så din enhed altid er i sikre hænder. Vi reparerer alle typer enheder, fra smartphones og tablets til laptops og spillekonsoller. Vores kunder frem for alting mentalitet afspejles klart i den 5-stjernede service leverer og de topkarakterer, vi får af de tilfredse kunder. Hvad kan du så forvente af Telerepair? Vi tager os af alt fra knuste skærme, batteriskift til ladeport og højttalerreparationer, vandskadede telefoner, softwareopdateringer og datagендannelse. Alle reparationer, vi laver, bliver leveret med mindst 2 års garanti, og vi tilbyder endda flere muligheder i forhold til reservedele, som blandt andet vores favorit, Premium, hvor vi giver nyt liv med kvalitetskomponenter for at bekæmpe elektronisk affald. Men vi stopper ikke ved reparationer. Vi har også lavet et koncept, vi kalder Preloved, hvor vi renoverer telefoner, tablets og computere, herunder MacBooks, og giver dem nyt liv, inden de finder vej til deres nye ejere. Det er en bæredygtig måde at få kvalitetselektronik til en skarp pris. Derudover har vi et bredt udvalg af tilbehør til din telefon, computer og meget andet. Det betyder, at vi har store og små skærmbeskyttelse, kabler, covers og meget mere. Alt dette er nøje udvalgt for at sikre en høj kvalitet for dig. Telerepair er altså meget mere end et værksted. Vi er din partner i at gøre teknologi bæredygtig, pålidelig og kundecentreret. Vi kombinerer miljøansvar med service og faglig ekspertise, så vi i hver reparation sætter dig og dit udspør og planeten i første række.